And stand united with the United States. Og 6 andre byer på Grønland, og der er flere steder, hvor initiativet Hands Off Kalaalleq Inuit Fællesforeningen for Kirke. Hjælp hinanden, hvis nogen har brug for støtte og føler sig utrygge. Og Anders, du kan først forklare det. Vi har lige hurtigt weekend. Vi kan lige bevæge jer lidt væk fra mig. Men der er det der, jo. Men fordi solidaritet betyder noget, når det gælder. Og jeg håber på, at vi bliver nødt til at stå med os i de kommende mange dage og mange nætter. Men du har ret til at det er skæmmende, hvor jeg går jo